Idag träffar vi Sten på Corning Boats som jobbar med design och tar fram konstruktioner på de olika båtarna. Och tänkte fråga Sten vad din bakgrund är och hur länge du har jobbat på Corning Boats. Jeg er uddannet skibsingeniør på Helsingør Teknikum for 25 år siden og har arbejdet sammen med Corning Boats de sidste 10 år. Du har ju varit med ett tag och 3 moderna båtar har ju tillverkats och tagits fram, 28 och nu 32an och 35an. Om man kort skulle beskriva båtarnas egenskaper eller vad man hade för viktiga krav då man tittade på att ta fram de här båtarna, vad skulle du säga de var för respektive modell? Den første båd jeg gjorde sammen med Corning Boats, det var 35'eren. Og det var en komfortabel cruiser inden for trimmeraten af den med masser af plads. Den næste båd, det var 28'eren, som havde det krav, at den skulle være trailbar, det vil sige maks 2,54 meter i bredden og 10 meter lang. Og det galt så om at udnytte den kasse, om du vil, og putte en båd ind i den, som kunne sejle. Og det kan den så også. Og den sidste 32, der var hovedvægten lagt på sportsligt udseende og rigtig gode, hurtige sejlegenskaber. Och det menar vi också något. Spännande. I ditt arbete idag så använder man ju moderna verktyg i form av CAD-program, ritprogram och snabba datorer. Ja. Hur viktigt är det här för ditt jobb? Och vad ger det för fördelar för tillverkningen? Det giver mange fordele. For det første så er de nye både, de er symmetriske styrbord af spejlvendte og bagbord, og man kan regne med målene. Alle plugs eller form bliver fræst ud. Og det er også vigtigt i designprocessen, at vi har et skrog, vi kan fylde alle elementerne i. Så vi har styr på, hvor meget plads der er til rådighed for mennesker og optering, og hvor meget plads alle beslag og fastgørelseselementer kræver i båden. Så vi kan få det hele produceret med laserskæring og automatisk fremstilling af alle emnerne. Spännande. En sista fråga. I veckan så sjösattes ju Dragonflight 32 och lite kort vad tyckte ni om det projektet och är ni nöjda med resultatet av båten? Vi er meget fornøjede med resultatet. Den flød rigtigt på vandlinjen. Det er altid dejligt, når man har siddet og regnet på det i lang tid, at det rammes. Og den sejler godt, og den er endnu smukkere, end vi havde turde håbe på i virkeligheden. Ja, vi tackar för det och Velbekomme. tack för din tid.